hals som en vuffet i vår. Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Intet morgenbord uden en ny dag. Diablo. Ja, for i en stor hyldest til danskernes allerbedste firbenede ven, ja, så har PostNord og Dansk Kennelklub åbnet for, at man kan få sin hund på et nyt officielt frimærke. Frimærkerne udkommer senere i år i et oplag på 2 millioner. En af de hunde, der er indstillet til konkurrencen, er hunden Cute Cosmo fra Torø. Det er en Cavalier King Charles på snart 3 år, og den er ikke helt almindelig. Den har nemlig 11.000 følgere på Instagram. Og hvad man måske ikke kan høre, fordi den er ret stille, så har vi Cosmo i studiet nu, men jo altså også dens ejer, Senior Kreising Andersen. Godmorgen og velkommen til. Tak for det. Og jeg havde jo forventet, at jeg fik sådan en rigtig hundemenneske på besøg, som altså virkelig, historien er, at det var, du skulle faktisk ligge hund, det var manden og børnene, der ved alle måltider sad hamret på og sagde, vi vil have hund. Ja, lige præcis, det var det. Og det krævede da langtids overtagelse. Altså, jeg har altid haft kat. Så du har spillet på det andet hold, faktisk. Jeg har spillet på det andet hold, ja. Jeg endte med at overgive mig, og det er jeg jo rigtig glad for i dag. Og historien er, at I jo altså har fået, skal jeg sige, han er altså så sød, der er blevet nåret og året hele formiddagen ude i regien her. Men I tog ud på kendelsen, siger I, vi jo går til det her altså, seriøst og siger, hvad skal det være for en? Hvorfor blev det lige præcis sådan en type? Vi var sikre på, at vi gerne ville have en mindre hund. Vi bor ikke så stort, og vi skulle også have en hund, som var en størrelse, hvor ungerne selv kunne gå med dem, når de var gamle nok til at tage det ansvar, og den ikke trak afsted med dem. Så havde vi en dagplejemor, der havde en Cavalier King Charles Spaniel, og hvem falder ikke for sådan et ansigt? Ja. Ja, og hvis man ikke lige kan se racen for sig, så Lady og Vagabunden, det kunne godt være sådan en, ikke? Lige præcis, det er en af farverne. De kommer i 4 farver, og Cosmo, han er trikholder, så han er sort og brun og hvid. Ja. Og så nævnte jeg, at han har 11.000 følgere på Instagram. Ja. Altså, kan jeg lige sige, folk kan finde ud af det. Vores kat har også sin Facebook-side, men altså, der er slet ikke ret mange, der følger den. Altså, hvordan er det kommet i stand? Jamen, jeg blev rigtig glad for at tage billeder, og jeg fik mig et rigtig lækkert kamera i julegave, og som jeg siger, så er ungerne ikke lige så stabile som hunden. Han er klar, når jeg har godbiderne klar, og jeg skulle have et eller andet outlet for alle de billeder. Og det blev så en Instagram-konto til. Fordi til sidst så følte du lidt, at ellers ville du oversvømme din egen profil altså, med. Jeg tænker, så var der ikke nogen, der var venner med mig mere. Og så fik han simpelthen sin egen? Ja, så fik han sin egen Instagram, og det er bare langsomt vokset, og det vokser, når man er god til at engage med ens følgere og snakke med dem og svare på spørgsmål, og tror jeg, at være sådan lidt relatable, så nu er det jo meget engelsk derinde, så derfor bliver det også det her, ja. Men, så det vil sige, det er jo altså ikke kun folk fra Torø eller Svendborg eller Sydfyn, det er fra hele verden, at Cosmo har fans? Det er det, altså jeg vil da sige, at jeg har fået, om ikke venner, så i hvert fald bekendtskaber over hele verden, og det er rigtig mange fra Australien og USA, men også i Europa og Skandinavien og England. Og vi har lige haft besøg fra Holland for et par weekender siden, så det var rigtig sjovt. Ja. Vi skal høre meget mere om Cute Cosmo og om chancerne for at komme på det første hundefrimærke nogensinde herhjemme. Men inden da er der mere den gode morgenmusik. Nu er klokken blevet 11 minutter over 9. Her er det Medina og Hjalmar, der er klar med Folk som os. Hvis du ikke vil det her mere. Jeg vil søge her i studiet af Senior Kreising Andersen. Det er dig, der er ansvarlig for Cute Cosmo. Navnet, grunden til, at han hedder Cute Cosmo, det er fordi, at når man skal... I vil gerne afle med ham senere. Og så er det jo vigtigt, at der er et ordentligt navn på stamtavlen også. Ja. Og Cute, det er han jo i hvert fald, så det passer rigtig godt. Det var sådan en kombination af mig og opdrætter, eller min familie og opdrætter. Vi fandt på Cosmo, og hun fandt på Cute, og så har han selvfølgelig også et helt langt stamtavlenavn. Men vi kunne måske godt tænke mig at avle med Cosmo på et tidspunkt, men det kræver nogle sundhedsundersøgelser. Nu er der jo altså en uge tid til, at det sådan for alvor bliver afsløret det fredag den 15. Hvem det er, der løber afsted med at komme og opleve den første frimærkehund i Danmark nogensinde. Har du nogen idé om, hvordan I ligger i svinget? Altså? Jeg ved det ikke. Jeg har jo bare hørt, at vi er en del af opløbet, og i den forbindelse har vi også været lidt i både i avisen og på besøg herinde, så jeg håber da, at det kan rykke lidt ved beslutningen derinde. Ja. Og hvad nu hvis I vinder? Hvad for kost ud er det? Det må være et eller andet stort lækkert ben ned fra slagteren, tror jeg. Ja. Og så skal jeg altså lige sige, at du får det at vide allerede i starten af næste uge, der vinder for det at vide. 2 millioner frimærker, det er altså ret vildt. Det er rigtig mange, ja. Han blev en del af 5 hunde, og,
Og jeg synes da i hvert fald, at der er plads til Cosmo i blandt de fem. Og her til sidst, en af de ting, jeg synes, der har været ret sjovt at besøge, er det med, at du siger, at du egentlig opdagede hunden, altså med Cosmo meget, du har været kattemenneske tid, det der med at samarbejde, og det der med, at det er noget, du gerne vil bruge rigtig meget tid på. Ja, det synes jeg er rigtig sjovt. Man har virkelig et specielt bånd med en hund, og han elsker at samarbejde, og det er en del af træningen, og det er rigtig sjovt, så om vi går til agility, eller kamera, eller går til Instagram, som jeg siger, så er det samarbejdet, og så er han jo rigtig glad, og det er jeg også. Men det sjove er, nu har jeg jo set, altså selvom der godbiderne nok også har noget med det at gøre, så altså, han har jo ikke noget imod at være i vælten, kan man sige. Nej, det vil han rigtig gerne. Han synes, det er sjovt at komme med ud og opleve, og jeg elsker ham med alle steder, hvor jeg kan komme til det. Vi er i hvert fald rigtig glade for, at du kommer og fortalte mere, og så krydser vi jo altså fingrene. Det er lige i starten næste uge, for det at vide, og så er det altså næste fredag, den 15., at det bliver afsløret, hvem de fem frimærkehunde bliver hos PostNord. Og kan vide, når så frimærker på et tidspunkt ikke bliver brugt, og man så også laver sådan en digital løsning, så det... Måske gør man det. Det er stadigvæk fedt at bruge frimærker på de vigtige invitationer, ikke? Tusind tak, fordi I kom. Her er mere end god morgenmusik. Nu er det Bruno Mars, der er klar med Locked Out of Heaven. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.